Vi vil gerne tænke, at sundhed bredt, set i forhold til alle de ydelser, vi har, at uanset om man er på et aktivitetstilbud eller får bostøtte, individuelt eller gruppebaseret, så tænker man sundhed ind i. Vi har hold næsten hver dag, og man kan komme og køre spinning her. Det er vores beboere rigtig glade for at have det her tilbud. Og de er som sagt været med i hele udviklingen fra, jamen, hvor lang tid skal vi køre? Vi kører kun halve timer. Nogle gange kører vi kun i kvarter. Hvad tidspunkt skal der være på dagen? Og så videre, og så videre. Hvor mange cykler skal vi have? Og alting har beboerne været med til at udvikle. Jeg tænker, at det bliver attraktivt at bevæge sig. Vi har fodspor på trappen, så man måske vælger at bruge den gratis motion, der er i huset. At man ikke tager elevatoren, når man måske bor på anden sal. Jeg tænker, at vi har fået en tænkning omkring, at bevægelse og leve sundt, at det er bare en del af vores tilbud, som man egentlig ikke tænker så meget over. Før har det været sådan med, at der var mange, der gik med på vores fælles gåture. Vi har mange flere borgere, der nu selvstændigt går op i et nærliggende motionscenter og på egen hånd går i træningstilbud, ligesom alle mulige andre mennesker gør. Det gode ved at bruge nærmiljøet her, det er jo, at de mennesker, som vi har med at gøre, at de kender det her og har mulighed for at komme derud, når og hvis de vælger at flytte i egen lejlighed, eller hvis de på sigt får lyst til at tage afsted med en ven eller en veninde, at de så kan bruge det her, og at det er en mulighed for dem at komme ud til noget genkendeligt, og at de mennesker, de møder der, at de også er nogen, som de har set før, og at det føles trygt for dem, og de ved, jamen, hvordan kommer jeg rundt i motionscenteret. Og meningen er jo så, at for det første så kan personalet gå ind og kigge på det, men også når vi sidder ude ved vores borgere, så kan vi hurtigere gå ind, klikke et par gange, og så har vi nogle ting, vi kan sidde og vise dem og snakke ud fra. Vi har en undermappe, som hedder opskrifter. Mange af vores borgere, de kan rigtig godt forstå, når de ser billeder. Og et typisk eksempel, der ligger derinde, det er, hvor mange portioner stikflæsk og persillesovs kan du få, hvis du egentlig sammenligner det med en pizza. Og der er vi faktisk oppe på 2,5 portion. Det synes jeg er ret meget, og det blev de da også vældig overrasket over. Så har vi også brugt en tid, og det har jeg gjort sammen med en kollega, for at undersøge nogle af de der motionstilbud, vi har i Randers Kommune. Det, der er godt i forhold til de motionstilbud, det er, at der er rent faktisk sådan nogle ledsagerkort eller et ledsagerur for den samme pris, som de normalt skal give. Så det der med, at de kan få deres ledsager med for ingen ekstra penge, det betyder rigtig, rigtig meget. Vores kostpolitik lyder på, at vi skal yde et sundt og næringsrigt måltid til vores beboere og brugere. Og det gør vi ved at tage udgangspunkt i de friske råvarer, de friske fisk, de gode dufte og sanserne. Plus at vi har også taget udgangspunkt i farver og hvordan vi stiller tingene ind på buffeterne. Med det sunde valg er altid det første, man kommer til, og det mindre sunde er det sidste, vi kommer til. Vi har delt det op i nogle farver med nogle skåle, nogle plader på buffeterne, hvor vi har den grønne som go, og den røde som not go. Det er nogle ting, som de kan forholde sig en lille smule bedre til, end vi siger, måske at de bare skal spise salat, eller de skal tage det sunde valg. Her kan de gå efter en farve og tage deres udgangspunkt i det. Vi har så indført det, at når vi laver retter, så er der minimum 25% grøntsager i alt, hvad vi tilbereder. Så det giver en god og sund kostpolitik hele vejen igennem. Set ud fra borgerens perspektiv, så har det rigtig mange fordele at have en diætist tilknyttet. Det gør, at de kan få et forløb med kostvejledning. Mange af de borgere, jeg snakker med, dem har jeg jo haft lange forløb med. Og det er bitte små skridt,
Men det betyder rigtig meget, at det er trygt, og det er en person, de kender, der kommer. Altså udover at vejlede borgerne, så har jeg også rigtig mange samtaler med personalet. Og jeg har også været inde og arbejde med de forskellige kostpolitikker på de forskellige botilbud. For at vi kan sikre, at kvaliteten af det mad, der bliver serveret, at den er god nok. Vi har noget følgeforskning i gang. Der kigger vi på, har det her imødekommet borgernes behov, fordi borgerne har sagt, at de har et stort behov for at støtte til forandring af sundhed og livsstil. Hvad er det, der gør det? Er det noget, der kommer udefra? Er det, fordi der sker meget med psykiatri og opmærksomhed på sundhed i samfundet? Det gør der. Er det fordi, at man har gode ledere? Er det fordi, at man har dedikerede medarbejdere? Er det fordi, man har været brandgod til at involvere borgerne i aktiviteterne?